時は1987年、デンマークの静かな田舎町。しかしこの場所で Marius, vi har fået nogle opkald om, at Ørums kører er stukket af igen. Skifte. Ja, jeg kører lige over forbi. Det er fint, Jytte. Slut. Ørum! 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 Hallo? Satan. 何者かによって残酷に殺害された家族。その時 Og en dreng, der er hårdt kvæstet, trækker stadigvæk vejret. Er det ham, den store dreng? Nej, det er ikke ham. Det er den yngste af drengene. Okay. Ja, det er politiet! しかし生存者は里子の末っ子だけではありませんでした。 Det er dig, der hedder Astrid, ikke? Jeg hedder Marius. Jeg er kommet for at hjælpe dig. ところが時は流れ、現在臨時派遣された刑事マーク・ヘスと事件現場へ向かうナイア・トゥーリン。 Så hvor længe er du her? Det bliver nok bare et par dage, tror jeg. Offeret hedder Laura Kjær, 37 år. Hun er klinikassistent i et tandlægehus i centrum af København. Hvad med drengen? Så han noget, eller hørte han noget? Vi har prøvet at tale med ham, men han virker ikke rigtig rask. Han er ved at blive udredt for en diagnose. 被害者は片方の手首を切断された状態で発見されます。 Har I fundet den? Hånden? Nej, ikke endnu. Gens chef for Kriminalteknisk Center. Hej, velkommen. しかし Hvad er det der? En kastanjemand. チェスナットマンが一つ置かれていました。 I var forlovet? Ja, Hvor længe har du kendt Laura? et års tid. Ja. Og hvornår så du hende sidst? I går morges. Ja. その時ヘスはある不審な点に気づきます。 Hvorfor fik I skiftet låsen? Vi har ikke fået skiftet lås. Jo. Skuffen, der lå en faktura fra en låsesmed, hvor der står, at de blev skiftet ud i går klokken 15:30. 一方、殺人犯によって娘を失い、深い傷を抱えながら生きるハルトゥンク家。 Jeg kan ikke huske hendes duft længere, den er der ikke. Sten, jeg ved ikke, om jeg... 社会大臣のローザは悲しみを乗り越え、公職への復帰を目前に控えていました。 Du kan godt. Så en dag ad gangen. 復帰したローザのもとに脅迫メールが届きます。 Jeg forstod på departementschefen, at der kom en trussel. Noget, der handler om din datter. その頃、チェスナットマンからクリスティンの指紋を確認するゲンツ。 Christina Hartung er jo død. Ja, det er jo det. Hvor gamle er de kastanjer? Altså ifølge den ekspert, vi har talt med, så kan det være alt fra et par uger til over et år gammel. 二人の刑事は直ちにハルトゥンク家へ向かいます。 Siger navnet Laura Kjær der noget? Nej. Et drab, som vi efterforsker. Aftrykket er fundet på en kastanjefigur. クリスティンがかつてチェスナットマンを販売していた事実を突き止めます。 Og har I nogen anelse om, hvem der kunne have købt dem af pigerne? Nej, ja, det kan have været hvem som helst. Tusind tak for jeres hjælp. Er du okay? Ja. 帰宅したヘスはクリスティン殺害犯のベッカーの自白映像を確認します。 Vi vil gerne vide, hvad du gjorde bagefter med livet. Kan du fortælle det? Jeg kørte op nordpå med macheten i bilen, og så skar jeg hende i stykker og begravede hende ude i skoven. Kan du udpege hvor? Jamen, det er det, jeg ikke helt kan huske. 翌日、ゲンツとトゥーリンを呼び集めるヘス。 Ifølge retsmedicinerens konklusion dræbte og parterede gerningsmanden Linus Becker Christine Hartung med en machete. しかし、犯行に使われたとされるナタはあまりにも綺麗すぎました。 Når man skærer i knogler, så efterlades der mikroskopisk knoglestøv i revner og i sprækker på våbnet, som stort set er umuligt at fjerne. Det er i hvert fald mærkeligt, der ikke var knoglestøv på macheten. Men Linus Becker tilstod jo drabet. Og det var jo Christine Hartungs blod på macheten, som de fandt i hans garage, så... Hvorfor kunne Linus Becker ikke udpege de steder i skoven, hvor han sagde, at han havde gravet lige delene ned? Jamen, manden er jo diagnostiseret paranoid skizofren. Han... まさにその時。 Tulin, der er kommet en besked på Laura Kjærs mobiltelefon.
Der er jo ingen ud over os og Hartungs, der kender til det med kastanjemanden. 刑事たちは送信元を追跡し、男を逮捕します。 Som du Hvad tror. med beskeden til Laura Kjær? Jeg aner ikke, hvad du taler om. Jeg kender ikke nogen Laura Kjær. Laura Kjær, 37 år, klinikassistent. しかし、彼のカバンからラウラからの小包が見つかります。 Den er for Laura Kjær, den her. Hvorfor fanden har du en pakke for Laura Kjær? Hvad er derinde? Jeg fik en sms om, at der lå en pakke til mig, så jeg har lige hentet den. しかも中には切断された手首が入っていました。 For satan. Jeg vil du ikke være sød og lukke mod den her? Hvor kender du hende fra? Jeg kender ikke nogen Laura Kjær, der har sagt til jer. トゥーリンは犯人の標的が男の妻であることを見抜きます。 Min kone, hvorfor det? Hvor er hun? Hvorfor spørger du mig om det? Din kone, for fanden, hvor er hun lige nu? Derhjemme, vel? Hvad fanden er det, der foregår? しかし、両手を切断された状態で発見されたアンネ。 Og så har vi fundet en kastanjemand mere i huset. 今回見つかったチェスナットマンからもクリスティンの指紋が検出されます。 Et aftryk kan være tilfælde, ikke to. Og kan konklusionen om hendes drab være forkert? Vi er simpelthen nødt til at åbne Hartungs-sengen igen. Der kommer flere drab. Hvad mener du med det? Hvordan ser en kastanjemand ud? Den har ikke nogen hænder, den har heller ikke nogen fødder. Det første offer manglede en hånd, det næste offer manglede 2 hænder. Forbindelsen mellem de 2 sager må være Christine Hartung og kastanjemanden, og derfor bliver vi nødt til at få lov til at tale med familien igen. Så glem alt om Hartung. Der må være noget andet, jeg har overset. トゥーリンはアンネの夫に訃報を伝えます。しばらくして、 Vores teknikere har fundet noget gammelt blod på gulvet i jeres stue. Vores ældste datter Sofia, hun faldt og brækkede næsen og kravbenet for et par måneder siden og blev indlagt. Indlagt på hvilket hospital? På Rigshospitalet. 最初の被害者の息子も同じ病院を利用していました。 Og ved du, om børnene kendte hinanden? Eller om forældrene gjorde? Nej, de havde ikke umiddelbart nogen berøringsflader. Begge børnenes mødre, de er døde. Og lige nu er du vores eneste fællesnævner. 医師は些細な点に至るまで打ち明けます。 Hun ringede og sagde, at der var kommet en eller anden anmeldelse om drengen til kommunen. Hvad var det for en anmeldelse? At der var nogen, der beskyldte hende for ikke at tage sig ordentligt af Magnus. Og sagde hun noget om, hvem der havde anmeldt hende? Altså, vidt jeg husker, så var det en anonym anmelder. Men har de ingen idé om, hvem der selv anmeldt? Nej, det er ligesom det, anonym anmeldelse betyder. Jeg synes, vi skal tage ud til Laura Kjærs hus igen. そしてラウラの家で子供が隠していた絵を見つけるヘス。その絵には地下室のような秘密の空間が描かれていました。絵を手がかりにしたヘスは納屋の下に隠された地下室を突き止めます。しかしその時、何者かがノートパソコンを抱え地下室から逃げ出そうとした瞬間、 Politiet! Vent om. Hauke. ラウラの婚約者でした。 Få fat i computeren! 刑事たちは彼がなぜノートパソコンを持ち出そうとしたのかを知ります。 Det hele er bygget nede under resten, og jeg har sgu aldrig set noget lignende. Jeg er inde på Haukes computer nu. Magnus. Magnus, er du klar? Magnus, du vil ikke gøre mor ked af det, vel? ハウゲは子供に対して不適切な行為をしていました。 Du er en rigtig god dreng, Magnus. Og du er smuk. Hans mor har jo fundet ud af, at der var noget galt. Det er jo derfor, hun skiftede de lås. Hvis den anonyme anmelder dræbte Laura Kjær, fordi hun i hans øjne var en dårlig mor, hvorfor så dræbe Anne Sejlassen? Ja, måske var hun også en dårlig mor i gerningsmandens øjne. トゥーリンとヘスは匿名通報の書類の中から類似した被害事例を追跡します。 Gå igen i samme sprog. Ja, nemlig. Og hvis gerningsmanden har sendt 2 anmeldelser mod personer, der efterfølgende er blevet dræbt,
så har han måske allerede anmeldt sit næste offer.似た通報履歴を持つ女性を突き止めます。 Jesse Kvium, 24 år, alene med datteren Olivia på 6. Det er i hvert fald vigtigt, at vi finder ud af, hvem der har sendt den anonyme anmeldelse. Det har jeg også sagt. Det var en af de andre møder fra skolen. Altså, hvordan kan vi overhovedet være sikre på, at det er hende, der bliver det næste offer? Ifølge kommunen er Jesse Kvium alkoholiker. Der har været en del møder på skolen, fordi lærerne synes, at hun... Det kan vi heller ikke, men hun er vores bedste bud. Og その夜、刑事たちは罠を仕掛け、犯人が現れるのを待ち構えます。 Er jeg på plads? Ja, vi er klar på positionerne. Ingen aktivitet på indgangen. Opsæt. Skifter. det er jo ikke engang sikkert, at han slår til i aften. その時、 Der er en person, der har snedet sig ind i opgangen. Skift til radio. Bravo, grønt lys. しかし、 Hun har sendt mig besked over, Hvad for en besked? 男はただジェシーと体の関係を続けていただけでした。 Hvem er hos Jesse? Det er Rex. Ude i et eller andet feriehus som Lejelån. Hallo? Hvor er du? しばらくしてセーフハウスに着いた刑事たち。ジェシーは両手と片足を切断された状態で発見されます。 翌日、クリスティン事件の現場映像を綿密に確認するヘス。すると当時の現場にもチェスナットマンがありました。 Politiets video fra Christines forsvindingssted for et år siden. En kastanjemand. トゥーリンとヘスはすぐにクリスティンの母で社会大臣のローザの元を訪ねます。 Her er de 3 kvinder. Alle 3 kvinder er blevet anonymt anmeldt til kommunen af gerningsmanden for enten. Men på trods af de her anmeldelser er overgrebene ikke blevet opdaget af de pågældende myndigheder. Fordi du er socialminister, og på grund af Christines fingeraftryk, så mener vi, at gerningsmandens motiv primært er rettet mod dig. しかしローザはそれほどの憎しみを抱く人物に心当たりがありません。 Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Har du nogle konkrete sager, du kan komme i tanke om? Nej. Altså i det hele taget, så er jeg ikke en person, der tænker på det. Det er altid børnene, der kommer først. Som I sikkert allerede ved, så ja, jeg er adopteret. Ene barn. 捜査は再び行き詰まってしまいます。 Må jeg se videoen igen? Ja. しかしその時、クリスティン事件の映像の中にベッカーを見つけ、直ちにゲンツの元へ向かいます。 1807 står Linus Becker der. Det er det samme tidspunkt, hvor Becker siger, at han kørte rundt med Christine Hartungs lig i en bil op nordpå. ベッカーの供述には矛盾がありました。 Ja, men fandt de ud af mere end det? Han havde jo hacket sig ind i politiets digitale arkiv for at se på ligfotos. Jeg ved ikke, hvor livet er. Nej, det handler ikke om det. Linus, til at starte med, så kunne vi godt tænke os at høre mere om det fotoarkiv, som du hackede sig ind i. ベッカーは沈黙を貫きます。 Og hvad kan du huske fra den dag med Christine? Ikke sådan rigtigt. Hvordan kan du så vide, at det var dig, der overfaldt og dræbte hende? Og så fandt jeg en blodig machete i min garage. Så forstod jeg, at jeg er en del af hans plan. ナタは犯人がベッカーの車に置いたようでした。 Jeg er udvalgt. Udvalgt af hvem? Hvem er det, du udvalgte af? Kastanjemand. その頃、警察署にかかってくる通報電話。 Det er Rosa Hartungs ministersekretær. De er blevet opmærksom på en bestemt sag. Vi har fået et tip fra Rosa Hartungs ministersekretær. De tror, de har fundet gerningsmanden. ヘスとトゥーリンはすぐに現場へ向かいます。 Vi fik et tip fra Rosa Hartungs ministersekretær. De var kommet i tanke om en kvinde, der fik tvangsfjernet sit barn på grund af vanrøgt. Kort tid efter døde barnet af en lungeinfektion.
保護施設に子供を奪われた女の恋人は他でもない。ローザの運転手、ラスーリでした。Hej skat. Jeg troede lige, at... Hvor er Gustav? Han er ikke kørt med chaufføren, vel? Jo. De kørte til tennis for 10 minutter siden. Deres barn døde af en lungeinfektion, kort tid efter det var blevet tvangsfjernet. Og de føler, at det er din skyld. I skal finde mine børn. Måske så skal vi bare aflevere ham tilbage. Så fortæl dem det hele. At vi bare gerne vil have, at hun skulle mærke, hvordan vi har haft det. 怒りに飲み込まれた女は子供を返そうとします。 Hvad fanden sker der? 男はそんな彼女を止めようとします。 Stop nu! Jeg savner ham også. しかしその時、その日の夜、二人は冷たい遺体となって発見されます。 Og så virker det som om, at kvinden hun er gået amok. Hun har først brugt kniven på sin kæreste, og så har hun skåret halspulsåren over på sig selv. Ja, og drengen, han er over ved ambulancen. Han virker uskadet, men de kører ham til undersøgelse nu. その頃、誘拐犯の隠れ家を捜索していたトゥーリン。 Hallo? Hallo? すると、 Jeg har brug for et hold teknikere til skansechaufførens bopæl. そこで被害者たちの体の一部が見つかります。こうして犯人の犯行は運転手の恋人によって終わったかに見えました。 I dag har vi gjort et fund på gerningsmændenes matrikel, der afgør sagen. しかしヘスはどこか釈然としない違和感を拭えません。 Det er ikke dem. Det er ikke dem. Der er nogen, der kører rundt med os. Der er nogen, der vil have os til at tro, at vi har opklaret sagen. Tulin, gider du ikke lige hjælpe ham her? Jeg fandt det her i støbehallen i en frostboks. Hvorfor er det ikke blevet fundet noget før det her? Hvor halvt navnet os det? '事件を終えたトゥーリンは娘と過ごせる IT 部署へ移動します。 På det. Og held og lykke også de der IT-nøgler. Tulin? Ja? Jeg har sendt dig og Hessen en mail med de fotos, I bad om. Kan du ikke huske, I bad om en liste over de forbrydelser, som Linus Becker havde interesseret sig for? Ja. Undskyld, jeg ikke giver dig besked. Ved du hvad, jeg stopper i dag. Så... Men jeg skylder dig ikke? ヘスは拭いきれない違和感を胸にこの地を離れようとしますが、その時一通のメールが届きます。ベッカーが関心を持った事件、それは十数年前に起きた農場殺人事件でした。しかし、現場写真に写るチェスナットマンを目にしたヘスは引き返します。 Den ansvarlige efterforsker var John Brink fra Møns politi. Og hvad er adressen der? Ladbro Torv 12 i Stege. Ja, jeg skal tale med John Brink. Så må du gå ind og sige til ham, at det er vigtigt. その頃、娘の学芸会に出席していたトゥーリンは、 For der er ikke to slags kastanjer, der er ens. Der findes alle mulige forskellige slags. At vælge den rigtige slags kastanje, den der hedder spisekastanjen. Ja, og de ser alle sammen forskellige ud, alt afhængig af, hvor de vokser. Der er to forskellige slægter. Altså hestekastanjen og spisekastanjen. 思いがけない決定的な手がかりを手に入れます。 De kastanjer, der lå ved ofrene med Christine Hartungs fingeraftryk, er det den samme type kastanjer, der vokser i Hartungs have? Det er hestekastanjer, det har vi slået fast for længst. しかし、 Og den for det første gerningssted, altså Laura Kærs gerningssted, hedder Aesculus hippocastanum novum. Anne Sejer Lassen, Esequium. Aesculus hippocastanum novum. Aha. Det betyder, at det umuligt kan være Christine Hartungs kastanjemand, vi har fundet ved gerningsstederne. トゥーリンは死亡者たちとの違いから
クリスティン生存の可能性を思い至ります。 Jamen fint, så må jeg finde en anden, der kan hjælpe mig med at finde ud af, hvor de gror. その頃、ローザはチェスナットマンを目にした瞬間、忘れていた過去の記憶が蘇ります。 Kastanjemand, kom indenfor. Rosa? Kommer du lige et øjeblik? Vi har talt om at beholde tvillingerne. For altid? Ja, hvis det er over med dig, Skærm. Ja. しかし、養父母の愛を失うことを恐れたローザは、 Hvad er der med Toge? Har han gjort dig noget? Er du helt sikker på, at det er rigtigt der? 嘘をついて双子の兄弟を養子縁組から外します。 Tak for hjælp. その後、兄弟は子供を預けてはいけない人々のもとに渡ります。 Det har jeg gjort med plejebørnene. Jeg havde hørt om dem før, fordi de gik i klasse med min boede i et fangehul. Låste de drengene inde i et rum og bad ham om at lave en af sine kastanjemænd. Hele kælderen var fyldt med de skide kastanjemænd. Stakkels børn. Ja, jeg glemmer sgu aldrig den dag, altså. Og så i kælderen fandt jeg Marius, stadig varm. Og gerningsmanden? Ja, først så troede vi jo, at Ørum ham var stukket af, men så fandt vi hans lig. Ja, det hed familiefaren. Ham, der drev gården. ヘスは全く別の可能性を疑います。 Fordi jeg ikke tror, at det var Ørum, der slog din chef ihjel dengang. Hvorfor er der ikke noget billede af drengen? Det forstår jeg ikke. Okay, jeg skal vide alt, hvad du ved om den dreng. Toge. Søsteren hed Astrid. De hed Bering til efternavn. ヘスはすぐに子供たちの身元を追跡します。 For lidt over et år siden blev hun udskrevet fra et psykiatrisk hospital. Toge Bering, det er meget underligt. Der er ingenting. Jeg har haft en adresse siden han var 18 år. トーケと同じ学校に通っていた刑事の命を尋ねます。 Det var noget med, at din datter havde gået i klasse med Toge og Astrid. Ja, det er min datter Iben. Og det var en frygtelig historie. Altså, alle børnene var meget påvirket af det der. Hvem er det, der er på de her billeder herovre? Og der er Toge jo der. Jeg kan tydeligt huske det. Ja, det er jeg. Jeg kan tydeligt huske det. まさに現地でした。 Du skal have fat i Gens, og du skal have fat i ham lige nu. Er du med? Vi fandt hendes mobiltelefon liggende i skraldespanden. その頃、ローザは現地から連絡を受けます。 トゥーリンは現地と共に栗の木を探し回ります。 Prøv at stoppe. Hvad? Det kan sgu da godt være den. やがて栗を見つけたトゥーリン。その近くには怪しい一軒の農場がありました。 Det ser ud som om, der ligger en gård heroppe. Fint. Hvis du virkelig gerne vil. Altså, det er muligvis det rigtige slags træ. Det er ikke helt for let. Det der ser ret nyt ud. Gens, det ligner vores sporingsudstyr. ついにゲンツは正体を表します。 Jeg vidste godt, det var risikabelt at bruge kastanjerne her fra gården, men på den anden side, så skulle det jo være dem. Han er der ikke, hva'? Nej, jeg har helt tomt. Der må være et eller andet i den lejlighed, der kan fortælle os, hvor han er kørt hen til. Jeg har lige fået stukket et billede i hånden af en lille pige, noget han har brugt som bogmærke. Er det Christine? Nej, det er et gammelt billede, som mit bedste bud er. Det må være hans tvillingssøster Astrid. 写真を受け取ったヘスは、 Ja, jeg har modtaget den. 子供が手に持っている栗に目を留めます。ヘスはすべてが始まったあの農場へ向かいます。 Toge. Hej, Rosa.
Kom indenfor. Stine, er du her? Det er mor. Jeg købte stedet her nogenlunde samtidig med, at du dukkede op i medierne. Du forestiller dig, hvor ironisk det var. Jeg løj dengang, det er rigtigt. Men jeg vidste jo ikke, hvad jeg gjorde. Du vidste godt, hvad jeg gjorde. Altså, jeg ville jo have inviteret min søster med. Hun kunne desværre ikke. Jeg tænker mig, at vi gør det lidt som i gamle dage, ikke? At... Ja, tag nogle kastanjer. Så har du slået alle de mennesker ihjel på grund af mig. Nej, altså, jeg har reddet de der børn. Jeg har det meget bedre nu. Uden deres udulige mødre. Skal vi synge en sang eller noget? Ja. Kastanjemand. Hallo? Har du nogle kastanjer? Ja. Syng nu højere. Højere, jeg kan ikke rigtig høre dig. Nu skal jeg vise dig, hvor min søster og jeg boede. Du skal vide, du bliver den sidste, Rosa, og jeg skal nok gøre mig umage. 마사니 서머토키.ヘスはゲンツの奇襲になす術もなく倒れます。 Hvordan fandt du herud? Du bor med det. Men din søster vil kastanjetræde. Så er det heller ikke hendes skyld, at I blev anbragt her. Er det ikke hendes skyld? Hun var bare et lille barn. Hun var et lille barn!一方、拘束を解いたトゥーリンは反撃を試みます。しかし、かろうじて脱出に成功するヘスとローザ。 Hold den over hjertet. Hold den over hjertet. Jeg kommer tilbage. Jeg synes, at du skulle anerkende, hvad jeg har gjort. Hess は逃走するゲンツの前に立ちはだかります。 Godt. Hvor er Rosa? Din sav kan andet, skal jeg knogle dit sygsvin. Gens, hvor er Christine? 最後まで居場所を明かさぬまま生き絶えるゲンツ。その時、 Hallo? Hallo, Toge? Er du der? 翌日、警察は位置を割り出し、ゲンツの妹を発見。 Sind Sie das mit dem Wasserschaden? Ich spreche kein Deutsch. Sig til hendes bror, var jeg gjorde alt, hvad jeg kunne. 1年間監禁されていたクリスティンを無事に救出します。 Tillykke. Du er en fri mand. ドラマは事件を解決した2人の刑事の別れで幕を閉じます。 God tur. Tak. Vi, God tur. Tak. 本日ご紹介したドラマ「チェスナットマン」は
展開が早く、ミステリーとサスペンスを巧みに描き出した作品です。事件の展開は予測不可能で、キャラクターの心理描写も秀逸なため、深い没入感があります。緊張感あふれるシーンが続き、最後まで視聴者を引きつけ、パズルの最後のピースがはまる瞬間の快感を味わえる作品だったのではないでしょうか。スリリングな展開やどんでん返しのあるドラマがお好きな方にぜひおすすめしたいドラマです。動画を気に入っていただけましたら、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。チェスナットマンの本編は現在ネットフリックスでご視聴いただけます。それでは、またより良い動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。